Hej alle sammen. Velkommen til den første tutorial. Jeg viser mig fra Turbo Dismount, som jeg har spillet selvfølgelig. Okay, det første jeg skal er trykke på det første link nede i beskrivelsen, og nu får jeg til Mega. Nu skal jeg trykke på download-button, og så bare lade den lige så rulle down. Det vil tage et stykke tid af det. Jeg ved det godt, det tog lidt lang tid for mig, synes jeg. Men ikke så rigtig lang tid. Okay, nu er min fejl, så kan I se for en lille WinRAR-fil. Og så skal vi bruge WinRAR til det her. Så det første vi gør, det er at tage den ud på skrivebordet. Og når jeg tager den ud på skrivebordet, så skal I bare stå sandt, luk den der, højklik på den, extract to Turbo Dismount, og så bare lade den extract. Og nu kan I se, at jeg har fået en lille folder hernede. Der dobbeltklikker jeg på, dobbeltklikker på folderen ind i, og dobbeltklikker på nederste. Det er vigtigt, at I trykker på nederste. Så skal jeg trykke extract, fordi den vil gøre det selv. Jeg ved ikke hvorfor. Det skal jeg bare gøre. Nu kan I se, at der kommer nogle filer op. Nogle filer her om bag. Så må jeg hastigt lige røre ved, mens den er i gang. Hastigt. Så, når den er i gang, så må jeg ikke røre ved andre filer end det her, jeg har fortalt. For jeg ved ikke, hvad det gør, og så kan jeg risikere at ødelægge det hele. Okay. Den har vi ikke lukket sig selv, så når den er på 100%, I skal være rigtig sikre på, at der står 100%. Okay? Så trykker jeg close. Min er ikke endnu, men jeg fortæller jer bare. Og jeg skal nok lægge link til WinRAR. Og I skal også på Chrome, fordi det er den gider lige sådan her ting her. Og så skal I huske at stå advarsler derfra. Okay. Når den er færdig, så husk at tage close. Nu har jeg de her filer, ikke prøvet nogen af dem. Kun den her, højklik på den, og send til skrivebord. Jeg har aldrig gjort det, fordi jeg har det der. Okay. Og så kan I bare mere den her. I må ikke putte den op i papirskuen, for den skal blive samme sted, som spillet er. Men I kan bare putte den anden på, okay? Vi ses nemlig i næste episode. Hej hej.